Goddag. Så er jeg storebror. Ding. Op til landingen. Sæt dig nu ned og spis din tallerken, ikke? Og så sig pænt goddag til vores brevkassasserer. Pænt goddag. Og det er Holger, som tager sig af udenrigsstoffet og det erotiske bøv. Ræk mig lige salatbarn, makker. Min tallerken er helt våd. Det er suppe, bøv. Nå, hvordan får vi de lange vinteraftener til at gå, har bøv spurgt mig selv. Hvad betyder vinteraftener? Det er, når det har været efterår og... Jamen, er det farligt, Øb? Sådan, både og. Om vinteren, der står man på skøjter på isen og står på ski i sneen. Sneen ved jeg godt, hvad, Øb. Det er, når regnen har fået pels på. Og man har halsterklæde på og hue. Og man laver 8-taller på damerne. Det lyder som en eddergod idé, Øb. Så skal man have lange bukser på, ikke? Det er jo derfor, det hedder lange vinteraftener, bøv. Må jeg hedder smart. Tag et brev, bøv. Brev, bøv. Det er garantrisse for en, der er ked af det, fordi han også skal spise suppe. Mor og far siger, at min libido tager skade, hvis jeg løber på skøjter. Hvordan skal jeg så få de lange vinteraftener til at gå? Hvad betyder om gå? Det er, når man ude i samfundet enkeltvis sætter det ene ben foran det andet bag ved det ene. Og ikke andet. Vel at mærke, når man ikke har en gogo. Det kan hendes mor og far da ikke have noget til overs for, vel? Niks. Nyt brev. Hvilket numismatisk slaraffen er, Nøb? Må det et eventyr? Næh, alle eventyr starter med, der var engang. Nej, i nyere tid starter de med, jeg skal arbejde over i aften, skat. Kæb, ræk mig lige salat, barnmakker. Hvad er det, Øb? Det er fjernsyn, Øb. Nej, det er flade indeni, Øb. Det er en fjernsynsoplæser, Øb. Øb, det ved jeg godt, hvad er. Det er en, der læser fjernsyn opad. Nej. Kan du ikke se, at jeg læser? Jamen, punkt 1, hvad står der? Punkt 2, hvad er den? Fjernsynsoplæser så. Det er en halv mand, bøv. Kan blive aktuelt, hvis stikprøver viser store mængder radioaktivitet. En halv mand? De er 155. Det kan jeg eddergodt tænke mig at prøve, bøv. Det er et brev fra fjernsynet, bøv. De spørger mig, om jeg vil spørge dig, om jeg vil have, at du bliver fjernsynsoplæser. Det tror jeg ikke, jeg vil, løbe. Det tror jeg ikke. Ikke snak, bøv. Du skal bare gøre, hvad jeg siger. Kæb! Jeg tror, jeg dør. Ja! Du skal finindstille mig, bøv. Så, bøv. Du er fjernsynsoplæser. Det er mig, der er tekniker. Så, nu er det en popudsendelse. Det kan vi da godt prøve. Ja, det kan vi da godt. Det kan vi da godt prøve. Drej lige hovedet. Så skal du læse nyheder op, bøv. Hvad er nyheder, Øb? Det er, når de siger noget inde i fjernsynet, som vi alle sammen har vidst hele tiden. Og sig så en nyhed. Jeg holder i nakken. Det er en dårlig nyhed, så slukker jeg for dig. Jeg vil også meget hellere være skibberlapskovs. Ræk mig lige i spinaten, bakker.